Hvad så alle sammen? Velkommen tilbage til endnu en fyrværkeri-video. I dag bliver det nok ikke lige så spændende som det har været de andre dage. Men jeg synes alligevel vi skulle tage et kig på Føtex. Fordi hvis man kigger ordentligt efter, så har de rent faktisk gode tilbud. Så skal vi ikke bare gå i gang. Men her til at starte med, bliver jeg nødt til at lægge hårdt ud, når det skal gøres. Fordi Harald Nyborg har både pænere og bedre batterier til prisen end Føtex har. Det siger alligevel en del, men jeg skal nok komme ind på det, fordi det batteri her er sindssygt pænt, jeg vil ikke lyve. Men for 3 år siden, der kostede det batteri her i Hjem & Fix 70 kroner. I dag koster det 200 kroner i Føtex. De har dog et tilbud, hvor du kan få 2 for 275, men det er stadigvæk 135 kroner, og det er cirka dobbelt så meget, som det kostede for 3 år siden. Så derfor kan jeg godt anbefale det, men samtidig kan jeg ikke. Det er et rigtig flot batteri igen, men prisen er bare alt for høj. Og grunden til, at jeg siger, at batterierne er bedre i Harald Nyborg, det er på grund af de 2 batterier her. Det er længe siden, jeg har set så grimme batterier koste så meget. De koster nøjagtigt det samme som det batteri her til 200 kroner og 2 for 275. Men ja, det er rigtig grimme batterier. Når det er sagt, skal vi ikke bare gå videre. Ja, så er der 3 batterier mere her. Jeg har ikke været inde og kigge på dem. Af den ene grund. De koster 3,75 for et batteri og 2 for 54 eller sådan noget. Og der må jeg bare sige igen, 25 skud for 375 kroner kommer aldrig til at være pengene værd. Og så vidt jeg husker, er Føtex heller ikke kendt for at have pæne effekter. Så nej, jeg kan ikke anbefale det. Og det batteri her koster 750 kroner. Jeg synes ikke, det er særlig specielt. Hvis man skal købe det i den prisklasse, skal man købe det i AFAC. Eller andre steder, der har mere styr på det, vil jeg mene. Her bliver det nok lidt mere spændende. Dog kan jeg igen ikke anbefale nogle af de sortimenter her. De er simpelthen alt for dyre. Jeg håber T. Hansen holder deres julesortimenter ned i pris, fordi så er det altså der, man skal købe dem, og ikke her. Igen, små raketter, dem kan du få i alle sortimenter. Jeg går ud fra, at det er alt det andet, folk er interesseret i, når de køber julesortimenter, heksehyl, fontæner, jordsol og så videre. Så er der faktisk et sortiment her, som jeg godt kan anbefale. Dog kan jeg godt sige til jer, der er mindre krudt i det her, end der er i Harald Nyborgs Grand Cru sortiment, som jeg ikke helt kan huske, hvad hedder. Det der nye et, hvor de har lavet navnet om på det. Det er til 400 kroner. 399. Der er mindre krudt deri, sikkert. Men kvaliteten på det er bare højere, må jeg bare sige. Sortimentet koster 350 kroner, og nej, der er ikke nogen tilbud. Så det skal man altså også kigge efter. Det er ikke ligesom Bilka, hvor der er tilbud på alting. Der er kun tilbud på nogle ting i Føtex. Hvilket jeg synes, der er mærkeligt. Hvis det sortiment her havde kostet 600 kroner for 2, så kunne jeg helt klart anbefale det som det bedste sortiment til prisen. Så jo, forhold til de andre priser, der har været indtil videre, kan jeg godt anbefale det her som et godt sortiment. Derimod, det sortiment her er simpelthen alt for dyrt. Det er ikke pengene værd. Jeg kan ikke helt huske, hvad det koster, men jeg ved bare, at jeg synes ikke, det var pengene værd, da jeg så det. Altså prisen. Og det bedste af det hele, og det bedste tilbud i år indtil videre, det er det bomberør her. Det koster ikke 40 kroner for et bomberør, eller 80 kroner for et bomberør. Det koster 10 kroner for et bomberør. Og selv for 5 år siden var det her et godt tilbud. Jeg tror heller ikke, at de tjener penge på det, men så har de noget, som tiltrækker folk til at købe mere. Bomberøret er også rigtig pænt, synes jeg. Det er ikke et grimt bomberør, det er et pænt bomberør med mange forskellige effekter, så tommel op for det. Så er der også en fontæne her, som jeg troede var pengene værd til at starte med, men 350 kroner for en fontæne og 2 for 450. Jeg synes, det er ret dyrt, men så alligevel. Den her fontæne varede 2,5 minut. Jeg kan anbefale det, og samtidig kan jeg ikke anbefale det. Jeg mener, at Bilka har nogenlunde samme fontæne, men til en bedre pris. De fontæner her har jeg ikke kigget på, der er ikke nogen video, så dem har jeg ikke rigtig noget at sige til. Hernede bliver det lidt mere interessant igen. Den raket her er nok den pæneste klokken 12 raket til prisen,
Men jeg tror faktisk, at den raket her, den er bedre til prisen. Mest fordi det er en kugleraket. Nu ved jeg ikke, om der gemmer sig en kugleraket i den her, det kunne jeg godt forestille mig. Men kugleraketter er bare kendt for at være pænere end søjleraketter, som er den her. Så derfor kan jeg godt anbefale begge raketter, men jeg tror faktisk, at jeg vil ende med at købe den raket her i stedet for. Det sortiment her synes jeg også så lovende ud, men koster altså 200 kroner for en og 275 for to. Og det er altså ret dyrt for så lidt her. Og noget jeg lige kom i tanke om, det er, måske er den raket her den samme som den her, men det er jeg ikke sikker på. Så derfor vil jeg stadigvæk anbefale den her. Men hvis det er sandt, så tror jeg, den er bedre den her. Men ja, det er også bare en teori. Og hernede har vi faktisk nogle gode raketsortimenter. De raketter her koster nemlig kun 200 kroner for en, men 275 for to, og det gælder begge de her. Hvilket jeg synes er en rigtig god pris for nogle raketter, som ikke er vanvittigt flotte på nogen måde. Og ja, hernede er der vist ikke noget specielt, kun noget grej og noget junior hernede. Men ja, når det er sagt, så blev det nok en kort video med den. Der var ikke mere, jeg ligesom kunne snakke om. Men ja, når det er sagt, så håber jeg på, at I kunne lide videoen. Hvis I kunne, så husk at like, subscribe, hvis I vil se mere. Og så må I have en top 200 dag. Hej hej.